i skolen. Og der er grund til bekymring, mener psykolog David Madsen, som arbejder med børn, unge og familier, der har problemer med computerspilafhængighed. I et debatindlæg i Dagbladet Information kalder han Fortnite for et isolationsfængsel for børn og unge, og en dille, der på sigt risikerer at føre til flere børn og unge med angst og depression. Og den her overdrevne spillelyst kloden over bekymrer også WHO. Sidste år valgte Verdenssundhedsorganisationen at klassificere spilafhængighed som en psykisk lidelse. Gaming has now been added because of very clear scientific evidence that it has characteristic signs and symptoms, and there is need and demand for treatment from many regions of the world. So that's why it has been inserted, and obviously this will help people to become more aware about this entity and also seek and get treatment. Så velkommen her i studiet til to psykologer, der har tæt kontakt til både børn, unge og voksne med problemer med computerspilafhængighed, og også mange klager om Fortnite, hører I det daglige. Det er dig, David Madsen, som jo altså er manden bag det her indlæg i Dagbladet Information. Jeg nævnte psykolog og stifter af det, der hedder Dansk Behandling for Computerspil og Online Afhængighed. Og ja, Johan Eklund, du er psykolog med egen praksis for gamer, den hedder Checkpoint, og så er du også tilknyttet Center for Ludomani, som jo altså handler om pengespil, og det er jo ikke lige det, der er tale om her med Fortnite. Men Fortnite, David Madsen, har du altså sammenlignet med sådan en epidemi, der ja, tager en masse med sig i faldet. Hvorfor bruger du lige det billede? Jamen det gør jeg, fordi det er det, vi hører. Altså man kan sige, for måske lige sådan at sådan helt rammesætte, så kan vi sige, at først og fremmest, Dabeco har, ligesom hvis man deler det op i nogle kasser, så har vi sådan en... Som er dit center? Ja, som er mit center, Dansk Behandling for Computerspil og Online Afhængighed. Den primære målgruppe er faktisk ikke børn og unge, der kontakter os. Det er faktisk voksne mænd på min egen alder og helt op til i 50'erne osv. Og det synes jeg egentlig er meget interessant, fordi det er jo herfra, man kan sige, det er jo det, vi frygter, der kommer til at ske for mange af børnene. Det er nogle af de symptomer, de her lidt... At de kan få gevaldige problemer som voksne? Gevaldige problemer. Jeg snakkede med en fyr her den anden dag til, vi har noget træning, hvor han siger, i virkeligheden er det helt vildt overhovedet at snakke om, hvorvidt det her det er vanedannende. Jeg har brugt 10 år af mit liv på at sidde og spille, hvor jeg kunne have brugt det på uddannelse, karriere og stifte familie, men det var ikke tilfældet. Nu er det så Fortnite, som Fortnite. Alle debatterer. Ja. Hvad er det for henvendelser, du får lige præcis om det spil? Det er jo virkelig, virkelig bekymrede forældre, der ringer, fordi de ser deres søn sidde inde på deres værelse, og det de ser, det er ikke en søn, der sidder og trives og har det rigtig godt. De ser en, som der bliver tiltagende mere trist. Han bliver tiltagende mere nervøs for den virkelige verden. Han begynder at udskifte alle sine offline fritidsinteresser, selvom at han faktisk har været en rigtig, rigtig dygtig fodboldspiller osv. Og det er jo egentlig virkeligheden det, der også lidt af grundstammen i Dabeco. Det synes vi ikke er helt fair over for de her børn og unge. Så et af mange eksempler på den type henvendelser, I får, Johan Eklund, i hvor høj grad kan du genkende billedet her? Jamen, det kan jeg godt genkende. Altså, når folk kommer, så er det oftest fordi, at det her computerspil står i vejen for deres uddannelse og job og forhold til kæresten. Begynder at ødelægge det øvrige liv i hverdagen? Det er sådan, de beskriver det, ja, og de kan også tale om sig selv som afhængige af det her computerspil. Ja. Og du ser jo, ligesom David Madsen, jo, på familien som helhed. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at det her også er en udfordring for forældrene. Det er jo også dem, der bimler på alarmklokker i øjeblikket. Hvis du skal sige det sådan lidt kort, Johan Eklund, hvordan er det så en udfordring for forældrene? Jamen, det er noget for, det er en stor del af det, men jeg ser også, jeg fokuserer meget på, hvad har man givet sit barn med i rygsækken? Og hvordan kan man ruste sit barn bedst mod et misbrug, og hvad er det, de ikke har fået med, hvis de falder ind i et misbrug? Og hvad er det så, forældrene måske kan have gjort forkert, eller kommet til at rode barnet ind i, havde jeg sagt? Ja, det er jo meget usynligt, fordi det er en del af ens identitet og ens psyke. Men når man begynder, jeg spørger altid ind til det her med holdningen og kulturen omkring præstation, og det her med, hvordan er det kulturen omkring at tage svære snakke i vores familie. Og der er nogle mønstre i det. Så hvis forældrene er meget sådan optaget af hele tiden at være på arbejdsmail og så videre, så kan det smitte af i den udmøntning, at barnet sidder og spiller Fortnite hele tiden? Jeg har i hvert fald, hvis man spørger de unge ind, hvad der driver dem med det her spil, så er det her med, at jeg ved, at jeg kan presse mig selv, jeg kan blive bedre, jeg kan se på min stats, så det ryger opad. Og så sidder forældrene der lidt i deres jakkesæt og gibber lidt, for det her, det kan de godt genkende. Det er også det, der driver dem på deres arbejde. Ikke? Så noget af det, så kan vi på en god dag, så kan vi komme til at snakke om, jamen det her, det handler måske om en kultur for præstation. Det er ikke tilfældigt, at vores barn sidder og bruger en masse tid på det her spil.
Og hvorvidt de problemer, nogle børn og unge oplever med Fortnite, er et spejl af forældrenes problemer, det vil jeg godt vende tilbage til allersidst. Men lad os begynde med børnene og spillet. Og David Madsen, du kender jo alle indvendingerne mod sådan at problematisere Fortnite. Det er, at der var også en form for panikstemning, da der kom tegneserier, og så brugte børn for meget tid på fjernsynet, og hvilken type voksne ville de så blive, når de blev lidt ældre, osv. osv. Er Fortnite mere vanedannende og omvæltende end tidligere mediefænomener? Jamen helt klart. Altså Silicon Valley, hvis man skal bruge det sådan lidt slidt udtryk, altså er jo blevet ekstremt dygtige til at, hvad skal man sige, konstruere de her spil her, så de virkelig sådan får et tag og er virkelig, virkelig dragende på en måde, man ikke har set i tidligere tider. Og det, man kan sige, som er, altså man kan i virkeligheden kalde det sådan et addiction by design, fordi vi er blevet så dygtige til at... Fixer afhængighed er bygget ind i det. Ja, ja, lige præcis. Og du ved, vi er blevet så dygtige til at konstruere teknologi, at det faktisk er muligt for os at lave nogle ret vanedannende spil. Og hvordan fungerer det? Fordi du skriver om i dit indlæg i Information her, at det sådan set roder op i de her belønningssystemer, hjernen har, hvor man jo blandt andet har nydelsesstoffet dopamin. Hvad er det, der sker? Altså en af de ting, jeg snakker rigtig meget med drengene om, det er den her manglende motivation, som de er rigtig kede af. De kan ikke finde nogen motivation længere for noget som helst i deres virkelige liv. De kan ikke finde motivationen for at sidde og lave nogle lektier eller noget, fordi det virker på en eller anden måde lidt gråt og trist. Vi har almindeligvis en læge med, som så har trawlet PubMed, som er sådan en ret anerkendt database. Og der har hun opdaget noget forskning, der peger på, at den fyring, der er, altså den belønning, som der er i de her spil, hvor dopamin den udskilles i så stor en grad, at over tid, så begynder hjernen faktisk at nedregulere følsomheden over for selv samme dopamin. Og det er derfor, det er jo præcis det samme, man ser med narkomisbrug, for eksempel, at evnen til selv at frembringe lykkefølelse, den bliver mindre over tid. Og det er det, du frygter kunne ske på sigt? Det er meget bekymrende for dig. Hvad siger du, Johan Eklund? Frygter du også, der kommer sådan en hel generation af meget, meget triste X-gamer, når de vokser op og skal til at have job og familie osv.? Det frygter jeg ikke. Men hvis der gør, så tænker jeg ikke, at det årsagen ligger i computerspillet. Så ligger det meget omkring vores forventninger til, hvordan vi skal præstere. Så det er meget kort sagt, som jeg siger. Hvad siger du, David Madsen, sådan ganske kort til den her hypotese om, at det i virkeligheden er konkurrencesamfundet, sagt kort, som skaber de her gamerproblemer? Den er jo naturligvis også enig i, ligesom med alt mulig afhængighed, så er der jo altid en eller anden form for virkelighedsflugt. Og det er der også i computerspil, når det bliver så, så alt overskyggende. Det, man kan sige, der er med computerspil, det altså, man kan godt tage den her narrative ramme og så sige, jamen altså, når livets spil det bliver for svært, så vender man sig mod et spil, som passer til ens evner og færdigheder. Og så er de her virtuelle verdener her jo så blevet tilgængelige for børn. Og den er også helt legitim, og den er også valid, og det var også meget sådan, vi startede med at forstå det. Vi har så lyttet lidt til de her historier, og det vi kan høre, det er, at nej, det er ikke kun det. Det er også de her spil i sig selv, katapulterer simpelthen børn og unge, og ikke mindst voksne, ud i et liv med rigtig meget mistrivsel, simpelthen fordi de ikke investerer i de områder i deres liv, som er vigtige og væsentlige for dem. Og noget af det, man jo både kan læse i debatindlæg, læserbrev fra frustrerede forældre og på sociale medier, det er, at det fører til mange konflikter i familierne. Jeg synes lige, vi skal se et lille klip fra sociale medier med en dreng, der bliver forstyrret i sit Fortnite-spil. Ja. Og så lad os tjekke reaktionen ud. Oh yes! Bro, you need to take a break. No, you're fucking retard. You have to take a break. You're a retard, shut up. No. Okay, it's time to get off. Get away it's from me. It's time to get off. What the fuck? Get away from it's me! It's time to get off. Get it! I'm gonna turn it off. Oh my shit. Oh, I'm fucking dead, dude. Dude. Dude, I hope I didn't break it, dude. Dude, what the fuck? Oh my god. Dad's gonna be mad. Lad mig høre, hvad psykologen Johan Eklund får ud af det her klip. Hvad er det, der foregår? Jamen, jeg forstår det tit, de her vredesudbud, som det er, at man bliver forstyrret i en aktivitet, der er rigtig værdifuld for en. Hvis jeg bliver hævet ud af, når jeg står og holder et oplæg, så kan det godt være, at jeg vil have tilnærmelsesvis den samme reaktion. Måske en smule mere kontrolleret, tror jeg. Måske en smule mere kontrolleret, ja. Hvad siger du til?
Altså, jeg synes, jeg hører rigtig mange forældre, som faktisk lige præcis nævner det her, og jeg tror aldrig, jeg har hørt så mange gange alle mulige forskellige omtale deres børn som Dr. Jekyll and Mr. Hyde, fordi de kan jo være virkelig, virkelig søde og have nogle rigtig, rigtig sunde værdier og på alle mulige måder, men så snart det handler om computerspillet, så er det som om, det trigger et eller andet for de her unge mennesker her, hvor de virkelig tænder af. Og hvad kunne det være et tegn på? Det kunne være et tegn på, at der er noget mind game kørende op i hjernen, og ikke mindst deres impulskontrol, som der er en del også forskning, der peger i retning af, at det har en indvirkning på børns impulskontrol. Ja. Så din vurdering er, at det her, det skaber rod i hjernen og i sindet. Det er som om, Johan Eklund, at du siger, jamen det er ikke spillet, der skaber problemer, det er nogle andre problemer, der sådan set bliver udstillet i gamerverdenen. Er det rigtigt forstået? Ja, det viser i hvert fald, hvilket psykologisk forsvar man har fået med, og hvilke strategier man har fået med. Ikke? Og mange af dem, hvis jeg graver lidt i psyken, både på dem, der gambler, men også dem, der gamer, så er det her med, det er præstationen, der er i fokus. Og meget tit er deres selvværd koblet op på præstationen. Og det gør, at de bliver meget, meget hurtigt restløse, og hvis de bliver motiveret, jamen, så er det ofte så kun der, hvor vi kommer op på 100% for alt under, altså en leverpostejsmad og en medium ting, det er de fobikere overfor. Det vil de helst ikke have. Så det er alting eller ingenting. Og det, som jeg og hvor ser du så det i forældrenes hverdag? Du var lidt inde på, sådan, ja. Det moderne karriereliv måske har reminiscenser lige præcis af det. Det er jo det, fordi det kan bringe folk langt det her. Der er folk, der lever succesfulde liv, hvor de kun har det gear, den indstilling her. Men det har en bagside. Alt misbrug, det er og det her med, der er et præstation et stort tema. Fordi man er blevet sindssygt god til at pakke speederen helt i bund, men når olielampen blinker, så har man en tendens til lige at komme noget sort gaffa til i bord, fordi så er det ikke så irriterende. Ikke? Men det her med, de skal faktisk til at lære, jamen de her psykologiske feedback-mekanismer, de har en funktion. Der er en grund til, at du bliver angst, og du bliver bekymret, og ikke kan sove om natten. Det kalder på, at du skal gøre noget andet, men det kræver, at du løfter foden fra speederen, og det er rigtig, rigtig uventet for dem, og det kan de ikke lide. Og hvordan ser du så, David Madsen, forældrenes rolle i det her? Fordi mange har jo lyst til simpelthen at trække stikket ud, og det er jo også en diskussion, der er på skoler og i fritidsklubber. Hvad stiller vi op med det her? Hvad er det for en situation, som voksensamfundet står i forhold til det her med Fortnite? Jamen altså først og fremmest kan jeg jo sige, at noget af det, vi ser i Dabeco, det er, at vi bliver jo ofte ringet op af fritidsinstitutioner, som simpelthen har medlemsflugt og er faktisk ved at lukke, fordi de ikke har økonomi nok til at drive dem, fordi at alle vil hjem og spille Fortnite. Og tilbage til dit spørgsmål, hvad det ligesom har... Ja, hvad er det så, de skal gøre? Altså det der med at trække stikket ud, det så vi lige på klippet, hvordan det virker. Hvad er alternativet? Jamen alternativet er jo ligesom at finde ud af, at computeren må endelig ikke blive den belønning, man får, når man eksempelvis skal ud og lege 2 timer i haven. Computeren må heller ikke blive belønningen, når det er, at man skal, tømme opvaskemaskinen. Fordi altså, hvis man gerne vil have noget blive reduceret, så skal det ikke være en belønning. Så det... Og grunden til det er, at der skal gerne være en værdi i det at gå ud og lege 2 timer. Det må ikke blive et middel til mere spiltid. At tømme opvaskeren skal ikke være en vej til at spille noget mere Fortnite? Nej, det skal være, fordi man har en funktion i hjemmet, og det i sig selv har en værdi. Så det er bare en ud af mange ting, man kan gøre frem for at trække stikket. Og så kort til sidst, Johan Eklund. Det er jo sådan en diskussion blandt fagfolk, om de her spil rent faktisk kan sammenlignes med en eller anden form for narkotika eller andre typer misbrug. Er du helt sikker på, at et spil som Fortnite ikke rent faktisk er så potent og anderledes end tidligere computerspil, vi har set, at de får nogle negative konsekvenser for de her børns voksenliv? Er du helt sikker på det, eller er det noget, du vil sige, skal undersøges? Ja, men altså al adfærd, du bruger, altså al adfærd, du gør rigtig, rigtig mange gange, og som har en funktion, som har en virkning på at regulere dig følelsesmæssigt op, det bliver et misbrug, og det kan blive en afhængighed på sigt. Og jeg ser, når jeg sammenligner gamblerne med gamerne, så ser jeg, at gamblerne, dem der better og spiller hasardspil, de hænger langt hårdere fast, for de har prøvet at vinde. Det er det værste, der er sket for dem, ikke? Og den her tanke med at vinde 100.000, den har de ikke. Den har jo gamerne ikke. Så jeg vil altid sætte computerspil og misbrug med computerspil i kategori med træningsmisbrug og en arbejdsafhængighed. Så vi er i den her kategori. Noget, som er knap så fatalt som det, du egentlig beskæftiger dig med i Center for Ludomani. Johan Eklund, det blev det sidste ord i den her udmærket snak. Også tak til David Madsen. Ja, men selv tak. Ja, før vi slutter, så skal vi skrue tiden tilbage til 1985. Det var den gang, hvor computerspil vandt indpas i de små hjem, og der i familierne også begyndte at være diskussion om, hvor meget tid man burde bruge på det.